Det er svært at blande sig i verdenseliten, når den nærmeste rigtige træningsbane er 500 km væk. Det er ikke desto mindre forholdene for det danske landshold i rafting. I morgen tager holdet til VM i Sydkorea. De seks mand på det danske landshold på vej til den sidste træning inden afgangen til VM. Er I klar? Dagens træningsbane. Københavns havn. Vi skal til Norge, vi skal til Sverige, vi skal til midt ned i Europa for at få nogle træningsforhold, som de andre har til hverdag. Så vi har det hårdt, men vi gør det godt her i Københavns havn og træner på det flade vand. Så er der havnens placering. Centrum af København kan være et farligt sted. Ja, jamen, vi blev beskudt. I dag, det har vi så ikke prøvet før. Vi træner omme bag ved Christiania, der blev vi skudt efter med et luftgevær. Og vi har været vant til tårgas mange gange, når man prøver at rydde Pusher Street derinde, men vi skulle aldrig blive skudt efter før. Alle overlevede dog skyderiet, og det flade vand giver trods alt visse fordele. Lange, seje. Ikke mindst styrke og rytme. Landsholdet var med ved VM første gang i 2003. I dag træner de tre gange om ugen, året rundt. Det er en amatørsport. Vi kan absolut ikke leve af det, og vi kan stort set ikke finde de sponsorer, fordi vi er så ukendt, og folk ikke helt forstår, at vi har et dansk landshold, som deltager og faktisk gør det hederligt. Der er nu stadig et stykke op til de bedste. Især østeuropæerne er stærke. Målsætningen til VM er helt sikkert, at vi bliver det bedste skandinaviske hold. Vi skal slå Norge. Det gør vi så konsekvent altid. Lidt længere frem, så er det at blive den bedste halvdel. Ved sidste VM blev Danmark nummer 18 ud af 23 deltagere. Vi slutter højt til værs.